for en gruppe unge i alderen ca. 14 til 18 år. Vi skal i fællesskab skabe et virtuelt rum til den ensomme, til den unge, som måske synes livet er lidt svært, og måske ikke har andre steder at gå hen. Platform kan være en website eller en blog, hvor der er plads til refleksion, nye relationsdannelser, og der er plads til chat. Og måske skal der være links til lidt mere konkret hjælp til den enkelte. Det er rigtig vigtigt, at de unge er med i projektet, for de ved, hvad de unge vil have, men først og fremmest er det et læringsrum for dem, og en erfaringsudveksling kan finde sted i det her rum. Men det er også et sted, hvor de unge kan snakke om, hvad er egentlig de sociale medier, og hvad er egentlig den magt, som de sociale medier har, og hvad kan vi egentlig bruge det til. Jeg har lavet en blog, så man kan se, hvordan den måske kan komme til at se ud, og hvad den kan indeholde. Der skal i hvert fald være noget info omkring, hvem har lavet siden, og hvorfor er det lavet siden. Og så skal de forskellige inputs lægges ind på den her side. Det er rigtig vigtigt at overveje, hvordan det æstetiske udtryk skal være på sådan her side. Det handler blandt andet om, hvilke billeder vil vi bruge, hvordan skal indholdet hænge sammen, og vigtigst af alt, hvordan vil vi kommunikere det her ud til vores modtagere. Det handler blandt andet om at kigge lidt på de sociale medier som Facebook, og hvordan Twitter kan bruges i den her sammenhæng. Der er rigtig mange ting, vi skal finde ud af sammen, de unge og jeg. Men indtil da, så kan man i hvert fald lige tjekke platformen.wordpress.com ud, og der vil man kunne se, hvad der kommer til at ske i den nærmeste fremtid.